Folkens, her er Ravn her, og velkommen tilbage til Euro Truck Simulator 2. Så vi fik købt alle værkstederne i Rumænien. Så jeg tænkte på, at vi kunne gå videre til Bulgarien og Tyrkiet. Og Turkey. Turkey. Fandt den her interessante lavfod ting til noget, der ligner en stor gravmaskine-ting, som jeg tænkte, vi kunne tage med dig ned af, når vi alligevel skal til Tjekkiet. Ja, vi tager lige Bulgarien først, men hvem tæller? Jeg synes også sådan, når man begynder at kigge på den der oversigt over værkstedet, vi ikke har købt endnu, at altså ikke lige så mange gule værksteder tilbage, eller orange, som der har været. Og det betyder jo sådan, at vi reelt set enten kommer sådan til slutningen af den her serie, eller også skal vi til at begynde at kigge på seriøst. Også skal vi til at kigge på mods, for eksempel. Der findes, jeg ved faktisk ikke, hvor mange der findes, men der findes i hvert fald et sådan rimelig stort kendt mod, kort mod, som hedder ProMods. Men det kunne jo godt være et mod, man eventuelt kunne overveje. Men nu kan vi jo køre alle værkstederne igennem. Og åbne porten. Tak. Seriøst. Flyt den port. Tænker vi nok godt, vi skulle måske køre med rotorblink på den her fælder her, eller hvad? Det var ikke engang lavfod, det var buggier. Buggier til et tog. Nej. Hvor kom det fra? ProMods. Kæppemod. Som jeg tror næsten umiddelbart, at den laver ændringer til samtlige lande, nok hårdt sagt, men det er nok tæt på. Vi kan ikke rigtig tage et billede i det her mørke. Så det kunne man selvfølgelig godt overveje. Men lad os endelig lige gøre det færdigt her, og så lave en sikkerhedskopi af, at vi har nået alle værksteder i landet, så også så vi har et safe kopi af et safe game, hvor der ikke rigtig er mods med. Nogle mods, dem kan man ikke fjerne igen, og hvis der så ikke kommer en opdatering, så er ens safe game bare corrupt. Go straight. Jeg tænker også, at vi snart skal have, ja, rent faktisk at købe lastbiler til alle de værksteder, vi har, som jeg ikke rigtig har fået købt lastbiler og hyret chauffører til og sådan noget. Ikke fordi som sådan mangler penge eller noget, det er mere bare sådan, det virker lidt mærkeligt af en masse tomme værksteder, den får rent faktisk at fylde dem ud med lastbiler og chauffører. Og jeg tror efterhånden, at vi har flere værksteder, som ikke har fyldt op med chauffører og lastbiler. Og det siger ikke så lidt, når vi allerede har 250 lastbiler og 250 chauffører. Så vi har helt sikkert et potentiale for fortjeneste. Og det kan godt være, den siger nede i hjørnet, at vi har 92,5 millioner euro. Men de forsvinder hurtigt, hvis vi skal have 250 lastbiler. De koster lidt. Altså igen, hvis de i snit har kostet 100.000 euro, så skal vi bruge 250 millioner. Right? Og så mangler vi en del. Men der har jeg trækker, det er længe siden jeg har vist det, så det kan være, at jeg skulle bruge lidt tid på at vise det her. Måske næste video eller et eller andet, når jeg lige kommer i tanke om det. Det passer ind. Ikke fordi jeg vil bruge altid på at vise jer, at jeg køber udvider alle værksteder og køber biler og tænker sær til dem alle sammen. Fordi man kan godt spille det her spil lidt som et managerspil,
Så man egentlig bare manager sin lastbilchauffør, og så hiver de penge ind, mens man egentlig ikke gør andet end at... Ja, det er lidt cheaty, man går ind og kigger på de lastbiler, man har, som man har chauffører, der kører på, og så finder man en chauffør, der har en rigtig lang tur. Lad os sige 70 timers køretur. Og så siger man, hey, jeg vil egentlig gerne køre hans lastbil, eller hendes. Og så siger computerspillet så, jamen, lastbilschaufføren, han er jo, hun er ude at køre. Vil du så vente 72 timer på at kunne få lov til at få en lastbil? Ja, det vil jeg egentlig gerne, og så springer spillet 72 timer frem. Og det gør jo så, at alle de lastbiler, der har en rute, der er kortere end 72 timer, de bliver jo afsluttet på et splitsekund. Og så får man alle de penge, som de nu har en indtjening. Det virker lidt cheaty, men det fungerer. Og det giver mere mening i starten at gøre det. Det er også lidt mening nu, når vi skal til at købe måske det dobbelte lastbiler. Men ja, det må vi jo se på. Nå. Jeg får et spørgsmål. Hvad synes du egentlig, der er noget? Hvad synes du egentlig, der er noget af det sjoveste? Ikke sådan helt enig, men eller jeg forstår hele spørgsmålet. Jo, det gør jeg godt. Hvad får dig til at grine? Og hvad synes du egentlig, der er sjovest? Jeg vil fanden for mig til altså, sådan en god far-joke. Det var lige at kæmpe sig af. Men altså, det ved jeg sgu ikke. Ja, nej, det er faktisk et svært spørgsmål. Jeg synes egentlig, jeg havde tænkt over det, men så kom jeg til at tænke på, at det, jeg havde tænkt på, måske ikke rigtig gav mening. Altså, det er sgu ikke. Selvfølgelig kan man, man kan jo altid, så standard komik. Det kan man jo altid bruge. Om man siger folk, der fortæller en historie omkring en pinlig situation eller et eller andet. Det kan man også altid grine. Altså, altid virkelig værdsat og også sådan et eller andet sted. Det er rimelig prisværdigt, at der er nogle mennesker, der har lyst til at dele en pinlig historie. Som altså er så pinlig, så det bliver sjovt. Og kan man sige, hvad for en type humor er man så til? Eller er jeg så til? Jeg har selv en ret sort humor, tror jeg. Jeg kan godt lide de der jokes, du ved, hvor man sådan lige skal tænke 10 sekunder, før det egentlig går op for en, hvad det var vedkommende ville, eller hvad punchline var. Og det er så sjovt, selvfølgelig. Det er, hvis man indser punchline 10 sekunder efter, og så ikke rigtig synes, den er sjov, så er den jo god, men... Det ved jeg ikke. Det er måske meningen. Jeg synes ikke, jeg har en sådan, du ved... Jeg har ikke en yndlingskomiker lige i øjeblikket. Det er længe siden, jeg har fulgt med sådan i dansk komik. Hvis man kan sige det på den måde. Jeg tror, sidste gang, jeg så noget komik-ting, så var det sådan noget... hvad hedder det? Improv... show, eller hvad man kalder det. Hvor der var 5 eller 6 komikere på scenen, og så var der sådan et publikum blev spurgt, hvad synes I kunne være sjovt? Så sådan et, du ved, man har punkteret på motorvejen. Og så er det sådan et, så bruger de så det arbejder ud for det. Fuck, man, jeg er også punkteret. Nå, men skal du ikke lige have en hånd? Jeg har da et krogjern herovre til at hjælpe med at løfte bilen. Jeg er et eller andet. Altså totalt improv. Og det var... Det var ikke sådan super professionelle komikere. Men det var okay sjovt. Sådan bare lige for at se det, du ved.
Jeg synes generelt set... jeg kan godt lide Jonathan Spang. Ham synes jeg egentlig... Også fordi han er sådan... Ikke nødvendigvis altid sådan, du ved... pik og paller. Numse. Så mange af de andre komikere, der altid har... Sådan... snakker om pik og paller. Det er sådan en lille smule... Det, altså, jeg var yngre, synes jeg, det var meget sjovt. Men det kan godt være nu, når man er blevet lidt ældre, man også er blevet lidt mere sofistikeret i sin humor. Men ja, som sagt, så jeg har ikke fulgt med. Jeg kender ikke rigtig nogen af de nye komikere. Jeg ved ikke, om de er sjove. Det er de sikkert. Jeg ved ikke, om de er... Hvad vil jeg sige? Noget, jeg vil synes om. Det ved man jo ikke, før man har prøvet at se dem. Men ja, det skider man. Det er også... Men ja, altså... Det kan jeg godt. Det kan jeg så jo. Stand-up, det kan jeg godt. Så hvad kan den ikke? Får man ellers til at grine? Altså... Det ved jeg sgu ikke. Så min kone får mig til at grine en gang imellem. Det er også meget sjovt. Og mænd kan jo godt lide kvinder, der får dem til at læge. Nej. Og man har det godt sammen, og man har det sjovt med hinanden. Og med hvad man laver, så får man jo altid nogle billige grin en gang imellem. Så det er jo rart. Jeg synes bare, at jeg på et tidspunkt havde, du ved, havde et eller andet. Et eller andet, som virkelig bare, du ved, slog bindene væk under mig. Agtig kind of sjov. Og klaske mine lår og... Og tårerne trillede af kinderne og sådan noget. Men det er mere, det har ved med sådan nogle, du ved, situationer og oplevelser i virkeligheden. Jeg kan huske et af årene, der var på Roskilde Festivalen. Vi var lidt fulde, og vi var lidt et eller andet, og så... så var der et par campingvagter, som så lidt godt ud, og så var der lige tre drenge, inklusive mig selv, og den ene og den anden... Den ene løftede den anden op i brandmandstag. Og så ham, der blev løftet op i brandmandstaget, spillede bongotrommer på røven af ham, der havde løftet ham. Og så ham, der løb, han tabte så bukserne. Og så tabte han så ham, han havde på skuldrene. Og så landede han og lavede en baglæns koldbøt. Og havde så meget fart på, så han kom helt op at stå. Og så sagde han, tada! Som om, at det var med vilje. Og både det her med de to unge campingvagter, deres ansigtsudtryk og deres, at de krakelerede, og så det med min kammerat, som sagde tada, og min kammerat, som tabte bukserne. Altså, det var sådan en situation, hvor man skulle have været der. Men hold kæft, hvor var det sjovt. Altså, og det var sådan, altså, så fik man jo helt mavepine, og der, altså, så noget er jo sjovt. Men det er jo svært at gengive og genopleve, altså fordi det er jo sådan en once in a lifetime-agtig, det kommer bare aldrig til at ske igen. Altså, men jo, man kommer på Roskilde Festivalen igen, vi var på Roskilde Festivalen 5 år yderligere efter det. Men man mødte jo aldrig de to campingvagter, men den situation opstod aldrig igen. Altså, så det er jo sådan en once in a lifetime-agtig. Så. Ja. Men det var det med sjov. Jeg ved ikke, om I forstod noget som helst, det er forklaret overhovedet. Det blev så også, fordi jeg vil ikke sige navne. Så det blev sådan lidt ham, min ene kammerat, som tabte bukserne, og ham, den anden kammerat, som der var der, sagde tada! I stedet for bare at bruge deres navn. Men det er jo ikke sikkert, at de har lyst til, at jeg skal sidde og sige deres navne højt. Men sådan er det. Så ja. Altså situationsbestemte ting, sammen med nogle mennesker, man holder af, og som er helt vildt sjovt. Det er nok det bedste bud, egentlig. Altså, fordi det andet, man kan altid finde et eller andet comedy show, som med en eller anden gut, som er sjov, eller gutinden, som er sjov, eller en god komisk komediefilm. Komediefilm.
som har nogle sjove elementer, og som man kan grine af, og man kan snakke lidt om og grine af. Det andet, det er jo en personlig oplevelse. Det er noget, man selv har... Altså, en situation, man selv har været i og stået i, og måske selv været med til at skabe, og som så bare blev den sjov. Og nogle gange, så er det måske en situation, hvor man... Jeg ved ikke, hvor alle andre bare sidder og tænker, hvad fanden griner du af, fordi det var da på ingen måde sjov. Altså, og så er det måske, fordi man er lidt småfuld, og man måske op i sit eget hoved har fået et eller andet billede, som man ikke lige kan forklare til de andre, der sidder i rummet. Det har jeg prøvet på gangen. Så sidder man og griner af et eller andet, som folk er sådan lidt. Så begynder de jo at grine, men jo ikke at det, jeg griner af, men mere, de griner af, jeg griner. Og at de ikke forstår, hvorfor jeg griner. Og de synes, at det er ret sjovt, at jeg griner over noget, som egentlig ikke virkede sjovt på nogen måde. Og så igen, så har man en situation, som man har skabt, og som man selv står i, som har været det, der fik en til at grine allermest. Hvis det giver mening. Nå. Nu har jeg snakket nok. Jeg smider lidt musik på. Og så må I nyde resten af turen i stedet, og så ses vi, når vi kommer lidt tættere op på mål. Madbulgarien.
Ja, vi kom fra Rumænien, ikke? God kæft. Vi lige kørte derfra. Jeg kan ikke engang huske det. Ja. Lige bremse. Teste min opmærksomhed. Typisk. Som om spillet ved, når jeg ikke er 100% opmærksom. Så laver jeg sjove ting. Eller også er det mere, fordi jeg ikke lader mærke til det, fordi jeg er uopmærksom. Jeg ved det ikke. Hvem tæller? Nå, skal vi ned under her. Jeg kan godt mærke, at vi kommer lidt mere sydpå. Sådan, hvad hedder det så? Terrænmæssigt, så virker det sådan, øj, der havde jeg ikke lige set. Kiggede mig heller ikke rigtig for, jo. Men, hvem gør det nu til dags? Kører der bare uden at kigge sig til højre venstre, ikke? Ja, han vil meget gerne have sin delivery. Men jeg er der også lige om lidt. Mr. Don't stress me, kind of man. Oi. Kind of on time. Så vi kan lave en... What? Test. Okay. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det også skal være så svært bare at parkere lige. Måske er det, fordi det altid, uanset hvad man gør, er svært at parkere med en lastbil og en trailer. Det gør det også bare endnu mere imponerende, det lastbilchaufførerne gør i virkeligheden. Når de sådan kaster den der trailer rundt, og så sidder den bare lige i skabet. Det er sgu imponerende nok. Nå. Jeg håber, I kunne lide videoen, og hvis I kunne, så overvej at give den en tommelfinger opad, for at vi ser support. Sport. Hvis I har nogle spørgsmål, emner, bare lyst til at skrive noget sjovt, så gør det endelig nede i kommentarfeltet. Hvis I er nye her, så overvej at abonnere. Og det sidste, jeg bare vil, det er at ønske jer alle sammen en rigtig god dag. Have fun gaming. Bye.